Hej igen til Ulits Altmulig kanal. I dag skal vi snakke lidt matematik, og vi skal snakke mere præcis om de forenetiske ligninger inden for talteori. Men før vi går i gang med at finde ud af, hvad de forenetiske ligninger er, og hvordan vi kan løse dem, så skal vi lige være enige om, hvad Euklids algoritme er. Euklids algoritme er en algoritme, man kan bruge til at finde den største fælles divisor af A og B, altså af to tal. Det største fælles divisor er bare det tal, der går op i A og B, og det skal være et helt tal, så det kan være -3 eller 4 eller hvilket som helst helt tal. Og det finder vi ved, at vi tager det store tal A, dividerer det med det lille tal B, og skriver det op, sådan så vi får en koefficient og en rest, som tilfredsstiller, at A er lige med B gang K plus R. Altså K, det er vores koefficient. Det er, hvor mange gange B går op i A. Og R, det er vores rest. Hvor meget er der så tilbage? Og sådan fortsætter vi. Næste linje vil være B divideret med resten. Altså, hvor mange gange går resten op i B, plus så en ny rest, R1. Og sådan bliver vi ved til vi rammer 0. Når vi rammer 0, så kigger vi på linjen før det. Den bliver allerede der, at algoritmen stopper. Og resten i linjen før vi rammer 0, er det største fælles divisor. Hvad er så diofantiske ligninger? En diofantisk ligning er en ligning af formen ax plus by lige med c, hvor x kun kan være en integer, altså kan være hele tal. Diofantiske ligninger har uendelig mange løsninger, men kun hvis det største fælles divisor af A og B går op i C, kan ligningen løses. Så enten har den uendelig mange løsninger, eller så har den ikke nogen som helst løsninger. Den generelle løsning for en diofantisk ligning er, at x det er lige med x0 plus b gang n, y det er lige med y0 minus a gang n, hvor n igen kan være hvilket som helst integer og hvilket som helst helt tal. Lad os prøve at løse en diofantisk ligning. Ligningen er 47x plus 30y er lige med 1. Det første trin i at løse en diofantisk ligning, det er at finde den største fælles divisor. Og her har jeg brugt Euclids algoritme, som jeg forklarede tidligere, og fandt ud af, at det største fælles divisor er 47 og 30, det er 1. I ligningen der er vores c også 1, og 1 går op i 1. Det vil sige, at det største fælles divisor går op i c, og at der er uendelig mange løsninger til denne ligning. Det næste trin er så at løse for resterne. Det betyder, at vi tager de linjer, vi får i Euclids algoritme herop, og løser for resterne, altså flytter r'et på den anden side af ligestegnet, sådan så den står alene og flytter 47 her. Hvis vi gør det her, så får vi, at for eksempel 17 her, det er lige med 47 gange 1 plus 30 gange minus 1. Så går vi videre til den næste. 13, det er lige med 30 gange 1 plus 17 gange minus 1. Og grunden til, at jeg har skrevet det sådan 47 gange 1 plus 30 gange minus 1, og ikke bare 47 minus 30, det er fordi 1 her og minus 1, de spiller rollen af x og y. Det er dem, der bliver vores løsninger til sidst. Og så videre hele vejen igennem, har jeg løst for resterne i alle de forskellige ligninger. Den tredje og sidste step i at løse diofantiske ligninger, det er, at vi substituerer resterne bagfra. Vi kigger på den sidste linje i step 2, hvor vi har, at 1 det er lige med 13 gange 1 plus 4 minus 3, og substituerer 4 for
hvad 4 var i linjen før det. Og i linjen før det kan man sige, at 4 det var det samme som 17 gange 1 plus 13 gange minus 1. Og her skal vi stadig huske at skrive vores minus 3, fordi det er kun 4, vi substituerer, og ikke 4 gange minus 3. Det der kan vi reducere ved at gange minus 3 ind på de to parenteser. Så minus 3 gange 1, det giver minus 3, og minus 3 gange minus 1, det giver 3. Nu er vi færdige med at substituere for 4, nu skal vi substituere for 13. Jeg kan se her, at jeg har reduceret udtrykket endnu mere, ved at sige, at jeg har 13 her og 13 her. Her er det 13 gange 1 og 13 gange 3, så har jeg bare lagt 3 og 1 sammen, sådan så det giver 13 gange 4. Vi kigger på linjen før det, og der kan vi se, at 13, det er simpelthen det samme som 30 gange 1 plus 17 gange minus 1. Vi husker igen, at det sætter vores gang 4 på, så ligningen hedder 30 gange 1 plus 17 gange minus 1 gange 4 plus 17 gange minus 3. Igen ganger parentesen ind. 4 gange 1 det giver 4, og 4 gange minus 1 giver minus 4. Nu skal vi substituere for den sidste rest, altså 17. Igen kigger vi på linjen før det, og siger, hvad er det 17 det samme som? Vi kan se, at 17 er det samme som 47 gange 1 plus 30 gange minus 1. Starter med at gange min minus 7 ind, sådan så det ser pænere og reducerer ud. Så har jeg 30 gange 4 plus 47 gange minus 7 plus 30 gange 7. Og det kan jeg reducere endnu mere ved, igen jeg har 30 her og 30 her, og det her det er 30 gange 4 og 30 gange 7, hvilket er det samme, som hvis jeg skriver 30 gange 11 plus 47 gange 7. Og her er vi faktisk færdige. Hvis vi kigger godt efter, så kan vi se, at jamen her der står der det samme som, ligner i hvert fald det samme som ligningen vi havde i starten. Altså 1 det er lige med 30 gange 11 plus 47 gange minus 7. Det fortæller os, at x det er lige med minus 7, og at y det er lige med 11. Så en af løsningerne til den her Diophantske ligning, det er, at x er minus 7 og y lige med 11. De her to løsninger kan vi bruge til at finde alle de andre løsninger, som vi har lyst til. Alle de andre uendelige mange løsninger vil bruge den her generelle løsning. Det vi gør, er, at vi sætter vores x0 ind, som vi lige har løst for, og det var minus 7, plus det med b, som var 30, og ganger med tilfældigt tal. Og for ø igen, vores y0, som vi lige har fundet, det var 11, minus det med a, som var 47, ganger med et tilfældigt tal. Men det er jo så vigtigt, at det tilfældige tal, man vælger, skal være det samme. Altså n heroppe og hernede skal være det samme, for at man finder den ene løsning. Det sidste skal vi kigge på noget bilag, altså det er en graf.
På den her graf, der kan man se en Diophanttisk ligning. Det er en Diophanttisk ligning, som er plottet ind. Og den er 3x plus 8y lige med 54. Og så har man nogle punkter, som findes på den her graf, og de er så fra A til E. Det de her punkter fortæller os, det er, at de er forskellige løsninger til den her ligning. Så hvis vi fandt det største fælles divisor af 3 og 8, så vil vi kunne se, at det går op i 54. Og hvis vi følger alle de her 3 steps, som vi var igennem, og løser det, så vil vi kunne finde alle de her løsninger, da de findes på grafen. Og som man kan se her, der er uendelig mange punkter på den her graf, fordi den fortsætter uendeligt. Det var det for denne gang.